Det ligger fint, og Hannes Andersson bliver passeret. På allerførste hjørnespark er der gevinst for FC København og Piotr Sotirio, der noterer sig for sin første løvetræffer. Oh, det er skidt, det er rigtig skidt af Asen. Sotirio! To mål af den nye Kypriot, der banker sig ind som en af de bedste starter. Jagter sin første internationale scoring og gør det her! Så burde sagen være klar. 4-1 op på tavlen. 4-2 sammenlagt. Pedersen, det er godt taget ned, og Pedersen rammer, og det bringer sig fri og scorer. Tørre, Sol Kortsma fuldstændig forrygende teknik af Kyprioten. Og han får den der, Pedersen, og så lægger han den ind bag Mikkel Bruun, og en fin aflevering fra Gregos bliver vanvittigt godt omsat af Pedersen, som scorer på anden Superliga-kamp i træk. 1-0 til FC København. Godt arbejde af Martins for at vriste bolden fra Helsingør, og så Pieters i det lange hjørne. Det er meget, meget køligt sat ind af Kyprioten efter fint forarbejde af Martins. Nu kan jeg så se, at publikum får lov til igen at løbe ind på den der tribune. Ja, her hvor der bliver reduceret. Pieters nærmest fra stående ser det ud, som om han får hættet den ind her. Spiller altså William Kvist, det glimrende lavet det ind til Rasmus Falk. Skal han score efter kropsvinde nummer 200 i kampen? Nej, han lægger den på tværs til kypriotiske Pieters Sotirio. Og en magtdemonstration i småspil af FC København. Ja, den ligger han ind. Under Alex Runderson, han har gættet den rigtige side. Bengtsson prøver at komme ind mod Sotirio igen. Og den taber han Andersson, og så har vi FCK-scoringen. En fejring, og den tager han godt imod. FC Københavns kypriotiske angriber 1-0 efter 4-25 minutter spil. Og dem her gør. Ja. Kan der komme mere til FC København? Det bliver 4-0. Anden scoring af Pieter Sotirio, der kommer meget ud fra Pierre Bengtsson. Ham skal vi også huske at rose i den her sammenhæng. Men 4-0 til FC København over Randers efter 38 minutter. Spiller her, det er Robert Skov. Han er farlig her fra Ankersen. Ankersen! Ja, og der er det 1-0 til FC København. FC Midtjylland er slet ikke kommet ud af deres omklædningsrum endnu. Og københavnerne har vist sig stærke. Lige nu med Champions League. Kamp. Det her, det er glimrende afslutning af Sotirio, som så lige skosede de to muligheder væk. Med tre mål i februar. Ja, godt indlæg af, og igen godt. Du skal arbejde på den her måde. Finds ham en fejl. Mulighed til Sotirio, afgørelsen fra FC København. Han går jo til skydning i sin fritid. Skydning med pistol, vel at mærke, men her kunne han også godt ramme mål. Thomsen får Bøjelsen med et godt løb igen fra venstre banken der, og derinde. Sotirio stiger til værs og får tæt, for han balancerer tingene her. Efter tre kampes skadespause, han blev skadet i den seneste kamp mod Brøndby. Her fejrer han, at han er tilbage igen med det her flotte mål, og så den klassiske med lige at lade gevær. Så er det Pieters Sotirio, der skal eksekvere. Det gør han ganske sikkert. Og dermed 1-0 til FC København. Ja, fine kombinationer. Sotirio ikke offside, og så får vi 2-0-scoringen. Og det er endnu en gang Pieters Sotirio. Assisten fra Carlo Holse.
Bøjlesen forsøger at komme til baglinjen. Indlæg. Karkren. Og den sniger sig ind. Er det Sotirio, som får det sidste på her? Det tror jeg faktisk, at det er. Og Karkren kan lige nøjagtigt ikke nå op og få bokset til den. Og det er faktisk en 2-0-scoring her, hvor Sotirio kommer på tavlen. Farlig bold af Jochenko. Skov for den prikket, og så har FC København alle tiders mulighed for at lukke det. Det er 3-1. Skov ligger på tværs. Pedro Sotirio fanger den i mål. Jeg sagde sparke selv, hvis han vil. Det gør han ikke. Stadion Park Hall. Ja, det ligger, og så ligger bolden også ind i netmaskernes spil. Ind til den første start, og så er det Sotirio, som rigtig angriber, går ind og rammer den først. Eksekveret imod Røde Stjerne, den ser bedre ud nu. Og sikkert sparket ind af Peters Sotirio. Men der skulle lidt hjælp til. Der er lidt nyt græs dernede. Hjælper på det. Ja, den ligger som den skal. Der var sikkert med det samme. Og det er for hurtigt at smide den væk fra FC Nordsjælland. Pieters har Santos på ydersiden, sparker selv Pieters, og en afretter og en scoring. FC København har mast mere og mere på de seneste 5-10 minutter. Det har han også brug for, Pieters, hvis han skal bære det her angreb de næste par måneder. Santos indlæg fra ham, lige før den løber ind i Falk. Pieters får mere plads, og øj, nu kører det for ham. Pieters til Rio med anden scoring og 3-1. Masser af power i afslutningen fra Pieters. Det ligger rigtig godt til Sotirio. Pieters Sotirio gør det til 3-0 for FC København. Scoret altså på hovedstød for landsholdet. Nu gør han det for FC København. Så Fischer får den af Seca. Seca kommer udenom det her. Seca, og så står det 3-1 til FC København. Der, og Seca på tværs. Ja. Han er i smart aflevering af Seca. Fornuftig afstand alligevel. Det er 3-0 her. Sotirio, altid god for et mål. Her kommer han altså ind og lige får nærmest stemplet bolden ind i aktion derinde. Han er med glæde nærmest. Sådan er det, han scorer det mål. Forlænget her. Sotirio! Ikke offside! Der er scoring! Pieters udligner! Forlænget lang bold! Offside er der ikke. Heller ikke i anden omgang. Altså super godt sparket ind, og nu går det stærkt lige pludselig. Det gør det nemlig her, fordi nu kommer Varela. Det er et langt skridt, han tager med over i hovedbåden. Dammen døjer, så er Pieters! Og så er det vendt rundt. Dobbelt målscorer Pieters Sotirio. Det bliver til en fantastisk aflevering, men jeg er ikke sikker på, at det var det, der var meningen. Og så Dammen døjer, der sammen med en skulder og bliver til assistmager. Og så det er meget godt fået ned, det her. U21 landsholdet overfor Sotirio. Han sparker midt i målet. Cyprioten 1-1 efter mere end 70 minutters jagten på udligningen. Så kommer den altså her 10 minutter før tid. Godt indlæg, og så er der en 2-1, og der kan du tale om en indskiftning med utrolig effekt. Og det bedste indlæg fra Bengtsson i den her kamp, det ender så i panden på Sotirio, som scorer mål nummer 8 og nummer 9. Jamen, hans første assist